Velkommen til Flueøen. Jeg har været hård tur ind. Og se Frederik Fup. Han kan ikke engang, han kunne ikke sejle. Så han må bukke under for vinden. Så den slap svans. Sidder i døren til sit nye telt. Det er ikke så ringe. Så er vi klar. Det er vi. Til når vi skal til Sverige. Den skal jo prøvesove sådan et, så det bliver i dag den første tur til Flueøen. Og masser af trafik ud på vandet, kan jeg se. Det er åbenbart blevet moderne at sejle i gummibåd. Så det er der kun lige, de kan bære, de stakkels mennesker der. Sådan her. Så har vi valgt kaste, jeg ved ikke, mellem 10 og 20 kast mere. Så er det bare Steffen, der er fisk på den gang her. Det bliver sgu ikke bedre end det herude, altså. Så må vi se, hvad det er for det monster, han har på den gang her. Men det skulle efter sigende være noget, så vi må se. Ja, nu nåede jeg så kun lige at kaste 2 kast. Så er det galt igen heroppe. Ej, hvor er det nice det her, mand. Det er lige til en glad fisker, hva'? Hvor har vi bæstet henne? Ude i vandet. Der. Så fik Steffen sin fisk på land. Det er desværre ikke en keeper, men
Fisk, det er der da. Og jeg må vel sige 5 fisk. 5 kaster, 2 fisk. Det er vel heller ikke helt af vejen. Oj! Det her det er simpelthen for vildt. Altså nu har jeg nået at kaste 2 kast igen, og så har jeg en fisk på. Dengang der ser det sgu godt nok lovende ud. Ja, han siger, at den ikke er så stor, så dengang her gider jeg altså ikke at rette efter det. Men det er vildt. 3 fisk inden for 10 kast har han fanget nu, så det bliver en fantastisk dag, tror jeg. Så har vi fisk igen, det er simpelthen for vildt. Nu har vi haft 7 ørder på land. Og Steffen har fået sådan en rimelig keeper. Sådan, jeg har 2 keeper på land indtil videre. Men det der er det vilde ved det her, det er den strøm og så de fisk her, det er simpelthen for crazy lazy. Ja, jeg ved det godt, men jeg kan ikke både filme og så passe på linjen her. Ja. Og det er den ikke. Det er bare strømmen, der snyder. Ja. Det bliver så 8 ørder på land inden for, jeg ved ikke, 8,5 til, tror jeg. Det er simpelthen... Det kan jeg ikke huske, at jeg har været med til før det her. Og de 3 af de 8 ørder, dem har vi beholdt. Måske Steffen vil være flink og vise os to fødderne nu. Det ser også meget fornemt ud. Jeg har svært ved at holde det kamera her stille nu. Men det er for vildt det her. Det er simpelthen... Hold kæft. 8 ørder og 2 kæmpe hornfisk. Altså det, jeg ved ikke hvad helvede. Fiskeguderne, de eddermame med os i dag. Sådan der. Må vi lige se. Smil til kameraet. Ja. Der var den. Ja, det bliver så lidt. 11 ørder på 3 kvarter eller sådan noget lignende, og 2 hornfisk. Det er jo fantastisk. Hvad mere skal man sige? Men 6-5 til mig. Plus 2 hornfisk.